Hej og velkommen til den her video. Jeg er Kasper med. Swag. Ja, og vi har bare så købt nogle monster, og vi lige kørt med bussen i Borg. Og så vil vi bare drikke det her. Ja, vi vil lave channels om hvilken der er bedst. Ja. Vi giver den stjerner fra 1 til 3. Og vi starter simpelthen med den blå monster. Den blå monster. Ja, vi starter. Den her. Og lad os bare gå. Den blå, der giver jeg 2 ud af 3 stjerner. Den her, den gule giver i 3. Den her giver i 2. Den gule giver 3. Altså så er den gule bedst. Ja. Den gule, den vinder monster gul mod blå. Ja, så aldrig køb den blå. Køb den gule, det er den bedste. Nu ved I den det. blå, den er også rigtig god. Ja. Tak for den her video. Se. I må have det. Af helvedes til. Eller, nej. Fuck. Nej, I må gerne smide nogle like og alt sådan noget. Og så, vi ses. Nej.